Ja, det er så en billedanalyse af Christian Berg i første Y. Mit første billede, det hedder Familiebillede. Det er lavet af Max Beckmann i år 1920, og det hænger på The Museum of Modern Art i New York. Hans teknik, det er olie på lærred. På billedet der kan man se 6 personer, 4 kvinder, som er her, og en mand her, og en lille dreng, der sidder hernede. Drengen han ligger på gulvet og læser i en bog. Manden, som skal forestille at være kunstneren, han sidder på en klaverbænk med en smøg i hånden og en trompet i armen. Ved bordet herovre, der ser man 3 kvinder. 2 af dem sidder og læser her. De ser begge to lidt ældre ud, mens den tredje, hun sidder og kigger mod den venstre side af billedet. Sådan en her retning her. Det kan tyde på, at den tredje kvinde er kunstnerens kone. Den fjerde kvinde, det er heroppe. Det er den eneste person, man har øjenkontakt med i det her billede. Hun ser en smule dyster ud i sit ansigtsudtryk, og de knaldsorte øjne hun har. Hun skal forestille at være datteren. Så sidder der også en hund under bordet, eller bordet under klaverbænken, og en kat på siden af klaveret. Ingen af personerne de har kontakt med hinanden, men alle sammen i gang med at gøre hver deres form for arbejde. Kunstneren Max Beckmann bruger ofte det nedbrændte lys som et symbol i sine værker. Lyset det symboliserer liv, og hvis det er brændt, hvis det er gået ud, symboliserer det død. Og længden på lyset, det symboliserer hvor meget levetid du har. Så hvis du har hvis det er et langt lys, betyder det, at man kommer til at leve i lang tid. Man kan se, at der står et lys på klaveret, som stadigvæk har masser af levetid tilbage. Masser af tid til at brænde i, men pludselig så går det simpelthen ud. Det kan så betyde, at man skal tænke over, hvor let et liv egentlig faktisk kan slutte, og man skal passe på, hvad man gør, og man skal simpelthen nyde livet, og ikke bare lade det gå til spil, fordi der skal ingenting til, for at ens eget lys går ud. Personerne på billedet, de skal ikke forestille at fortælle eller fremvise en eller anden form for historie eller fortælling, men det skal simpelthen symbolisere de forskellige livsfaser fra barn til teenager og så til voksen, her og her, og til sidst til når man er blevet gammel, og så helt til sidst når man så er død og ens lys er gået ud. Man kan se, at familien de lægger meget vægt på kreativitet, eftersom de har musikinstrumenter. De har flere musikinstrumenter. De har klaveret, og så har de trompeten, og klaveret det fylder også en meget stor klaveret det fylder en meget stor del af billedet. Ja. Der er blevet brugt rigtig mange horisontale og vertikale linjer. Har vi her, og her, og her, og her. Og også nogle vertikale her. Og nogle diagonaler er der også brugt. Nogle skrålinjer her og her henad. Ja. Rummet det er gjort meget kompakt og lille. Det bruger en masse overlapning, kantede figurer. Så hvis de har rigtig mange ting, der sker rigtig mange ting inde på et lille billede, og der er meget overlapning, så det kan godt få rummet til at se mindre ud.
Datteren her er placeret i det gyldne snit, hvilket gør, at det giver hende en meget stor betydning på billedet, fordi at det er ligesom den alder, der kan måske betyde mest for en, eller den alder, hvor at, man ikke har så meget ansvar, som når man bliver ældre. Billedet det er fra kubismen, eller er gjort rigtig meget brug af geometriske former, og det ser en smule fladt ud. Der er et dybde i billedet, kan man se her i rummet. Det ser bare en smule fladt ud, og det gjorde man også meget i kubismen. Så er så det næste billede her. Det er Hirschsprungs familiebillede. Det er lavet af Krøyer i 1881. Hans teknik, det er også olie på lærred. Vi møder ved den her familie i en meget afslappet hverdag på terrassen. Der er 4 sønner, der sidder her. Så har vi en datter, der sidder herovre. Rollefordelingen, den er klassisk og afspejler den borgerlige families værdier. Den kvindelige del af familien er placeret tæt ved indgangsdøren i deres strikketøj herovre, og det gør simpelthen, at det bliver tilknyttet meget til hjemmet og det private. Så har vi en af sønnerne her, der orienterer sig i verden og i avisen, hvilket kan vise en eller anden form for overskud. Og så har vi en anden søn, der sidder her og følger med i en skitsebog her af Krøyer. Og de 2 yngste sønner, der sidder her og fokuserer på et punkt, der er ude for billedet, som vi ikke kan se herover. Og man kan se, at de bliver ramt af sollyset, hvilket ligesom åbner op for nye drømme, og de har fantasier og nye muligheder. En meget, meget positiv ting. Krøyer har malet familien som en harmonisk, men lukket enhed. Figurerne er placeret i en ellipseform. Sådan her. Denne opstilling, den understreger ligesom kernefamilien og den intimitet, som på trods af kønnenes forskellige roller og funktioner ligger i selve familiekonceptet, hvis man kan sige på den måde. Ja. Jeg vil placere det her maleri på romantikken, fordi det er simpelthen, romantikken var en meget, meget idyllisk tid, og altså ikke tiden, men den måde man malede på, fordi man prøvede ligesom at male det sådan bedre, end hvad det i virkeligheden var. Man kan se, der er gjort brug af grønne farver og sollys, der kommer ind fra siden, og de er alle sammen glade og har en god fremtid, kan se det ud som om, og ja, man prøvede ligesom at gøre tingene bedre, end hvad det i virkeligheden var, på grund af, at man ligesom havde tabt så meget. Der var Napoleonskrigen og alt muligt, der ligesom, kan man sige, det har slået meget hårdt ned på dem, og så prøvede man ligesom at lave de her billeder for at veje op for det og sige, lade som om, at de levede en god tid, selvom måske ikke var så godt igen. Ja.